det er meget muligt, men altså, er du klar over, hvad der er med til at gøre? Økologi er da godt for miljøet, det ved alle da. Nej, det er nemlig det ikke er. Altså hvis du nu bare tager de her svinekoteletter, dem du har lægget der. Nej, prøv jeg prøver at forklare. Vil du godt holde for min ko? Kan du godt lige få lavsten her? Hvad sker der? Prøv det der sker er, ikke? Jeg prøver at forklare din kæreste, hvorfor det er, at al økologi Han ikke står er og overfuser mig, mens jeg står og tager nogle varer. Det er det, der sker. Nej, prøv du godt lige bakke 2 skridt tilbage. Hvem er du? Hvad laver du? Prøv nu lige at slappe af. Jeg står og fører et samtale. Nej, Ja, du står og fører et samtale, så kan du fandme lige så godt snakke til mig. Okay, så du skal da være velkommen til at være med her. Så snak til mig. Hvad er du snakker om? Okay, kom så. Det handler om, din kæreste står og lægger kun økologiske produkter ned i den her. Ja, selvfølgelig ligger hun da kun økologiske Nej, produkter. det skal ikke være selvfølgelig, fordi hvad har du gjort dig om tanke om den verden, vi skal leve i om, lad os bare sige 30 år? Alle ved, at være økologisk, det er det bedste, man kan købe. Så prøv lige at stoppe her. De her svinekøller, du har der, de forurener dobbelt så meget. Vil du godt? Ja, og det her oksekød også. Nu tager jeg den lige fra dig. Nej, prøv at... Vil du godt give mig mit kød tilbage? Du skal nok få det tilbage. Prøv nu lige at roligt. Det her oksekød, det forurener 29 gange så meget, som hvis du skulle spise kylling. Ved du hvad? Det her oksekød, det er pisseøkologisk. Er købt i USA. Det betyder, at det er et dyr, der har haft det rigtig godt. Det her svinekød, det er også økologisk. Det er jo ikke det. Mango, den er pisseøkologisk. Ja, hvor kommer den fra? Den kommer fra Peru. Hvad fanden er problemet, altså? Prøv de her æg, hvis du nu bare køber nogle normale æg, som ikke er økologiske. De går i stykker. De går i stykker. De forurener 1,5 gange så meget. Så skal jeg købe sådan nogle æg, der er en eller anden burhøne, der har haft hele helvede til, så er skidt ud. Hvor fanden skal jeg købe det? Det er da pisse synd for hønen. Nå, er det synd for dyrene? Selvfølgelig ikke bare gå væk fra ham. Han er prøv du har tænkt over, altså de kan jo ikke leve i den samme verden om 30 år. Jeg tror, at du lever det helt forkert. Nej, det kan nemlig det, jeg ikke gør. Ved du hvad? Det er simpelthen, der er du bare også at købe ind. Det er simpelthen så kan du også købe dine buræg, hvis du gerne